Vi er forældre til en dreng, der lige er startet på OI her i sommer 2008. Det har været en lang kamp for at komme her og få skoletilbuddet. Allerede i midten af 2. klasse, der oplevede vi som forældre, at vores søn havde nogle særlige vanskeligheder i forhold til læsning og skrivning. Og det har været vanskeligt for ham at følge med i forhold til det undervisning, han hidtil havde gået på. Og vi var ikke et øjeblik i tvivl om, at vores søn han var ordblind. Han har i en lang periode haft mindre lyst til at gå i skole, men nu er det vendt sig fuldstændig. Han er begyndt at kunne læse tekster, som er forholdsvis lette, og han har ikke mere ondt i maven, når han skal starte i skole, eller når han skal i skole. Han har fagligt og socialt udviklet sig på en rigtig god måde. Og det har rigtig stor betydning, at de lærere, som tager hånd omkring vores søn og andre ordblinde børn, har en stor forståelse og de rigtige kompetencer i forhold til at gå ind og undervise børn med særlige vanskeligheder. Ja, det er jo en succeshistorie en gang imellem også, når han kommer hjem, og man kan mærke på ham, at han er glad, og der er ikke den der sommerfugl i maven mere. Så man kan mærke på den måde, der bliver undervist på, at han også følger med i vejskilte, eksempelvis når vi kører bil og sådan nogle forskellige steder, har meget mere med i den retning, end han har været før. Så det er en dejlig form for hjælp, han får derude, og nogle dygtige undervisere, der kan tilrettelægge de ting og sager for ham.